Get up. Nej. Du er alligevel død. Du er på noget. Oh. Oh my god, no way. Du har en lang ski. Trykker du bare på random ting? Nej. Ved du, hvad du laver? Ja da. Er du sikker? Jeg spillede ekspertniveau på det gamle Guitar Hero i gamle dage. Så det er basically det samme som det der. Ja, men Guitar Hero synes jeg var lidt nemmere, fordi der havde du kun én hånd. Skal jeg få den nemmere ind til dig? Er du impressed? Du døde. Nej, jeg vandt. Der stod der 0%. Jeg gennemført. Result